til heat 2 for Special Saloon Car. Der er det Oliver Rosenkilde Nissen, som skal starte på pole position efter den sejr, han noterede sig i gårsdagens heat for Special Saloon Car-klassen. Position 2, det er Marco Gersager, nytilkommen i klassen her. Det er tredje løbsweekend, hvor han er med i Special Saloon Car i ligeledes en Lamborghini Huracan. Så har vi Ulrik Larsen, og også Lamborghini på position 3. Så er det Henrik Skov Jensen i den danskbyggede Aquila CR2. Esben Helund, ligeledes i Lamborghini, har vi position 5, og så har vi en tom plads til Martin Petersen. Så har vi Andreas Kjærgaard i sin Scotty på position 7, og ved siden af Andreas Kjærgaard, der er det så findes en i Ferrari 448 med Jesper Borgmann. Så har vi Mik Henriksen i BMW M3, og til sidst Ken Bak i Renault RS 01. Og det er jo således, hvis vi lige kaster et hurtigt blik på mesterskabet, ja, så fører Ulrik Larsen over Oliver Rosenkilde Nissen. Martin Petersen har haft en, hvad skal man sige, outsider-mulighed for at sikre sig titlen, men den er der i hvert fald helt forsvundet nu. Ja, Morten, nu vil jeg godt smide det hele på et bræt, som man siger, og jeg er ret sikker på, at det er en Lamborghini, der fører efter første omgang. Her lader du mærke til, at jeg sagde første omgang. Jeg gav det en lille smule Aquila mulighed for trods alt at komme fremad. Men vi er nærmest 4 mod 1 i top 5. Det må man sige. Men altså Oliver Rosenkilde Nissen foran Marco Gersager, og så Ulrik Larsen, altså den mesterskabsførende på position 3. Ulrik Larsen, som fik sin debut i motorsport for godt og vel 15 år siden, da han købte ind i Renault Clio Cup. Hos Selected Car Group. Og middelfart, og det er selvfølgelig også derfor, at Lamborghini starten 77. Så er der en strafbane til start nummer 311. Det er Andreas Kjærgaard, som så desværre har lavet en 20-start. Det er en af de her lidt svære ting at afgøre, når vi har rullestart. Så lavet en 20-start, eller lige må man sige, en af de mere milde af slagsen, den i Dødsholm kun er blevet takseret til en enkelt strafbane. Vi skal se, hvad omgangstider vi kommer ned på her. 1.08 på den første 4. omgang for Oliver Rosenkilde Nissen. Går i Danish Endurance Championship løbet. Ja, der fik vi altså sat en ny banerekord. Flyt. AF Mikkel Pedersen, så er med her i heatet. Men det var i en anden klasse, og der var han altså nede og køre 57,708, mener jeg det var. En tid, der battede 59,87 er tiden nu for Oliver Rosenkilde. Og vi har kamp om 4. og 5. pladsen mellem Henrik Skov Jensen og Esben Helund i Lamborghini. Aquila og Lamborghini. Bag det, der kommer så Ken Bak, der er på vej op gennem. Og så angreb her fra Esben Helund, dykker indenom Aquilaen, og der er måske også en mulighed her for Ken Bak. Ken Bak, som var i lidt karambolage med Ulrik Larsen i går. Det betyder en knækket sporstang for Ken Bak og en tur i sandkassen. Ja, fin overhaling fra Ulrik Larsen. Nej, Esben Helund, undskyld. Rigtig fin overhaling udført på Henrik Skov.
Ja, overhællinger, det er jo ellers ikke normalt det, der er Esben Hegelunds styrke. Kommer fra rallysport. Ja, der er det så heldigt. Der skal helst ikke være nogen foran, når man kører den der rallybil. Men et sted, hvor det er ikke det nemmeste sted at sådan være helt sikker på, at konkurrenten også har set der i det skarpe venstresving her. Det er meget svært, og så også i en Aquila prototype racer, der er endnu mere begrænset udsyn. Men meget fint, at Esben Hegelund sørger for at komme hurtigt op på siden af Henrik Skov Jensen, så han ved, at han ligesom er der, og ikke kommer til at blokere for ham. Lad os se, om Ulrik Larsen med startnummer 477 kan gøre noget med Marco Gersager. Startnummer 427. Ulrik Larsens Lamborghini Huracan, også en Super Trofeo-model, men det er en Evo 1-model, og det er en Evo 2-model, som den gode Marco Gersager, der jo også kommer fra rallysporten. Nu er det hurtigste omgangstid til Ulrik Larsen, 49,45. Med et angreb på vej ind i højre kurven, der indleder langsiden, men det er et faktisk med lidt uro i bilen. Så kommer vi op til lidt røg her for enden af langsiden, hvor der er nogle af de andre biler, som tror jeg har bremset lidt for hårdt. Langsiden igen. Larsen mod Gersager. Den her gang, jeg tror faktisk, Ulrik Larsen lige er en kende tættere på. Og så dog alligevel ikke, når de kommer ned og skal rundt. Jeg tror, det var det Nick Henriksen, som... Jeg tror, det var det også for omgangen før ja, i BMW'en. BMW M1'eren. Eneste bil, vi har i Division 1. Så har vi en ny hurtigste omgangstid, 59,4. Denne gang er det Oliver Rosenkilde Nissen, som sætter den. Ja, Ulrik Larsen fik ikke udnyttet. Det var helt tydeligt, at Ulrik Larsen kom rigtig fint ud på langsiden, og det var meget, meget tæt på Marco Gersager, men der var altså ikke power nok til at kunne følge med helt ned for enden af langsiden. Så er det Marco Gersager, der har sat hurtigste omgangstid, 59,02. Marco Gersager trækker det også fra Ulrik Larsen. Spørgsmål om Marco Gersager kan indhente Oliver Rosenkilde Nissen. Trækker i hvert fald 4/5 ind på ham her. Ny hurtigste omgangstid til Marco Gersager. 58,81.
Jeg ved ikke lige, hvad det var, Marco han fandt ind i bilen, men det var sådan helt tydeligt. Lige pludselig var der noget, der lige sagde klik, klik en gang mere for ham. Kørselsmæssigt, Wupti, så har han lige lagt afstand til Ulrik Larsen. Og Marco Gersand er også hurtigere end Oliver Rosenkilde i spids. Der er ikke fulde sektortider på alle bilerne her i feltet. Det er lige lidt svært at lige analysere, hvor er det, at Marco Gersager, om det er på alle tre sektorer. Padborg Park er ikke lige, han kører hurtigere, eller om der er en enkelt eller to, hvor han er en kende bedre. Nu er det så Ulrik Larsen, som sætter en ny hurtigste tid, 58.52. Og man må da sige, at de går til den, altså på tiden. Altså lige som man tror, at Ulrik Larsen bliver hægtet af, jamen så smider han lige et... For det er ham, der fandt et klik-klik. Ja, netop ja. Program i Lamborghini. Selvom det kræver, altså, jeg var lige ved at sige, en større syntest og adskille de her racer fra hinanden, så er de tre biler i front af Ulrik Larsen. Uden at jeg lige, hvis man helt siger, så mener jeg, altså, han sidder i en model, der lige ikke er matchet de to forreste, så 100%. Ej, den nyeste af de tre Lamboer, vi har helt i front, ja, det er altså Marco Gersagers eksemplar. Oliver Rosenkildes være. Ja, så er det i tvivl om, det ikke er magen til Marco Gersager, som det ikke... Jo, men aldersmæssigt næsten næsten nyest. Ja. Og måske nok, at Ulrik Larsens er den ældste. Jeg tillader sig at sige, at de her fine racerbiler, som vi jo gang på gang ser performe virkelig flot. De er hurtige, de er også yderst altså, driftsikre og stabile. Og der kan køres virkelig stærkt i dem. Og så se dem her, Ulrik Larsen, nu har den lige pludselig lukket afstand op til Marco Gersager. Uden at vi som sådan egentlig så, om det gav så udmøntet en decideret kørefejl. Og det pudsige var faktisk, at Marco Gersager på forrige omgang, eller sidste omgang, der har han lige sat sin personlige bedste omgangstid. Ja. Så det er, ja. Det er sådan en rigtig jojo, vi har kørende heroppe foran. Det må man sige, ja. Hvor de hele tiden finder lidt her og der. Så et angrebsforsøg her fra Ulrik. Det var faktisk samme sted i går, hvor han overhalede Ken Bak indenom. Hvor det så altså kom til kontakt mellem de to biler. Og det er med en sortie for Ken Baks vedkommende. Med et sporstang. Tilbage i det her på sådan en omgang. Det ser alligevel ud til, at Rosenkilde kan ubesværet, om man så må sige, eller i hvert fald ugeneret, tage sejren her i heatet, ligesom i går. Ja, og så Ulrik Larsen på, ja, det bliver det så ydersiden her. For lige strammet indstyringen lidt for meget. Lægger egentlig sådan set fint, bakker lidt af for at komme godt ind i slipstuen, men så får han altså lige strammet lidt for meget, får det overstyring. Så det også på asfalten, og så var alt det, og nu den der lidt for aggressiv stil, hvor man lige prøver at tage en halv meters græs med også i indstyringen, for at se, om man kan vinde meter. Henover kan det bedre. Så skrider den her rundt i stadion-sektionen. Et par ordentlige lakridser på asfalten.
det tegner de altså. Man er slet ikke i tvivl, når der har været overstyring på den her, men altså, den har også noget traction control, der gør, at bag rattet, hvis du holder bare gassen i bund, og så styrer du dig ud af situationen. Ulrik Larsen tydeligt meget opsat på at engagere Marco Gersager i dialog. Så kommer de tre. Ja. Så kommer de tre Lamboer op til Jesper Baumanns Ferrari 458. Ja, nu er han altså lidt for entusiastisk, Ulrik Larsen. Nu bliver den overkørt. Ja. Lamborghini, så han hugger og hopper igennem svingen, og det er altså, når alle og alt i bilen er på arbejde. Det her med den her Ferrari, den gav altså lidt meter i favør til Ulrik Larsen. Man følger mere rundt og se igen her. Der er en kraftig overstyring ud, og det gør altså bare de der bagdæk, de koger. Det kan godt være, at den styrer på fordækkene, men den skal altså accelerere på bagdækkene. Utroligt nok, Marco Gersager, altså han kører ikke meget, men lidt ind på Oliver Rosenkilde, som naturligvis har nogle fordele, og han kan tillade sig at tage det mere moderat. Så man kan bruge ordet moderat, når man sidder med en Lamborghini mellem hænderne. Og Ulrik Larsen, det er et optimistisk sted, hvor du bare taber flere meter, end du vinder. Men det er det, han har faktisk gennem hele weekenden, også i gårsdagens heat, prøvet til på. Men interessant altså at se de her. Han har kørt nok omgang hernede til at vide, at det er faktisk nok omtrent det eneste sted, hvor det aldrig rigtig er sådan sindssygt godt over. Men interessant altså at se de tre forreste her. Deres bedste omgangstid er adskilt af 2 tiendedele. Ja, det er ganske godt. Og det er sagt også sidste omgang, der kører de også stort set inden for, at de alle tre under minuttet. Og det er altså godt gået, især også når man tænker på, hvor tæt Marco Gersager og Ulrik Larsen så har ligget de sidste 2 omgange. Nu kom der luft til Marco Gersager. Og vi er på sidste omgang nu. Resultatet her hjem, jamen så er et sidste angrebsforsøg fik vi lige her, men alligevel ikke tæt nok på. Så sejr til Oliver Rosenkilde Nissen for Marco Gersager og Ulrik Larsen. Ulrik Larsen bibeholder sin føring i mesterskabet. Men Ulrik Larsen, men Oliver Rosenkilde Nissen er naturligvis kommet tættere på. Han giver point i henhold til de forskellige divisioner, der er i klassen. Der er det jo så henholdsvis en divisionssejr til Oliver Rosenkilde Nissen og en tredjeplads til Ulrik Larsen. Så sidste kamp her, og det er kampen om 6. og 7. pladsen mellem Henrik Skov Jensen i Aguila Serie 1 og så Andreas Kjærgaard i sin Scotty med Porsche Teknik. Men et hurtigt hovedregning siger mig, at det er noget med 10 point, som Oliver Nissen har hentet ind på Ulrik Larsen inden heatet her. Der var der en forskel på 16 point mellem dem, og det må altså være nede på 6 point inden det sidste løb, vi skal køre her i eftermiddag. Ulrik Rosenkilde Nissen vinder med 1,3 sekund. Det gør han så for Marco Gersager, der formår at holde Ulrik Larsen et halvt sekund efter sig. Andreas Kjærgaard på en generelt 7. plads vinder division 3, og Mik Henriksen vinder division 9 med sin BMW M3 E46.